Andreas Rohauge, først og fremmest tillykke med en livsvigtig sejr. Først og fremmest, hvis I ikke havde vundet i dag, havde det så været slut? Ja, det har i hvert fald været tæt på at være slut, tænker jeg. Så det er så vigtigt i dag, at vi får den sejr, og også i og med de andre hold nede omkring os, de også smider point i dag. Så det bliver tæt til aller sidste runde lige nu. Bliver det her en form for krigersejr, som I tager hjem i dag? Ej, i første leg synes jeg, at vi har fuldstændig styr på fra Amager, og vi spiller mere godt. Og så er det klart, at i anden halvleg der bliver det lidt mere hektisk. Ikke? Altså, de vil gerne op og score, og vi prøver at forsvare dem. Og det er vi har været pisse gode til at forsvare dem her de sidste par kampe med god vilje og sådan noget i alle 90 minutter. Og så 100 kamp jubilar. Det er jo i dag, du spiller kamp nummer 100. Ja. Hvad står der sådan og tænker i øjeblikket? 100 kampe, det er mange. Ja, det er sgu det er en milepæl for en klub, og det er jeg selvfølgelig stolt af at være med på den her rejse med Thisted. Og jeg elsker at komme til træning hver dag og være en del af den klub her, og elsker byen og lige ting. Så spille 100 kampe for klubben, og så holde 0, og så vinde, det gør det bare endnu bedre. Skal vi regne med 100 kampe mere? Ja, måske gerne 200 mere, så vil jeg gerne være tilfreds.